1000, det er simpelthen nødt til at have. Ja. Okay. Koster 89. Det er fandme skønt. Den tager den. Hvad siger du? Jeg skal også have fri dig. Hej, god aften. Hej. Hej. Hvad kan du se? Ja. Hvad er det her? Nå, jeg troede, det var billeder. Fuck, de ser altså giftige ud. Så er der farvestået. Det er fucking dumt derovre. Nej, de lugter det? Nej, desværre. Ej, jo. Ej, jeg vil dø. Man kan få noget, hvis man kan svage på os. Er det rigtigt? Mm. Vi kan jo bare få panden her, eller i en varmt skæld. Ja. Der er nogle forskellige, hvor meget har fået en måde til at bruge på at være folk. Ja, det kan godt være meget skud ud i sin mange. Der er meget. Det er også stort set kun sådan der. Men det er jo i København, ja. Kan overskue det. Ja, ikke? Ja, der står folk uden. Ja, ja, præcis. Det er lidt nemmere. Ja, meget. Hvad er det for højskole? Nej, det er jeg også bare sådan der. Det er bare hjemme. Ja. Jeg tror faktisk, det er der, hvor det sådan... Det gør mig ikke sådan helt større, sådan, så længe jeg selv ved, hvad jeg... Ja. Hvordan du selv har det, er eller sådan. Ja. Jeg var meget tit meget følsomt, hvis man skal til at snakke med folk, der ikke har det samme forståelse for det. Mm, ja.
Ja, så kan det næsten være værre at skulle tage den snak, end bare at lide med os. Ja. Jeg har haft nogle oplevelser, hvor man har sagt det til folk, og så er det bare fordi, ja, bare sådan uforstående. Ah, det er
Det gør vi også ikke. Ja, det er på hurtigst muligt.